dig i stuen, hvor den summende lyd med en varm følelse giver mig håbet om, at det går den rigtige retning. Det var en kold sommer i år. Det er heldigt, at der ikke er mange af dem tilbage. Udstødte dem, der kalder mig svin. Ved de ikke, at jeg gør det lige så meget for dem, som jeg gør det for mig selv. Jeg ser en skorsten med en dyne af røg hængende over. Røgen er mørk, men røgen er ren, som et desinficerende tæppe, der ligger sig på klodens krop. Jeg ser en vej. Den er fyldt med biler. De kører lige forbi mig. Jeg ser menneskerne. De siger, de gør det rigtige, men de sidder bag ved hver deres forurenende skærm. Uden mig vil det hele gå i stå. De giver mig alt æren for, hvordan verden udvikler sig. Men de mørklægger selv deres egen fremtid. Det er grunden til, at det går, som det gør. Menneskerne er alt for ydmyge. Jeg er forurening. Godt, Lasse.